Det er ikke måske, det er definitivt Team United, det er i hvert fald ikke Team United. For det er jo sådan, at når man kører 1-2-3, så må man rigtig fandt sig overhovedet. Velkommen til Spilleksperternes podcast, Spilleksperten. Godt nytår. Vi har sendt Toke på barsel endnu en gang. Heldigvis er jeg stadig i daglig kontakt med ham næsten, når vi skal brokke os over, at Arsenal endnu en gang er blevet snydt af de forfærdelige Premier League-dommere. Til gengæld så har vi resten af holdet med i studiet. Benjamin, glædelig dart-VM. Godt nytår. Tak. I en måde, vi skal lige sige, at Toke har ikke fået flere børn siden sidst, bare så de ikke tænker, det var da lige godt pokker, som det er skudt Arsenal-DNA afsted derhjemmefra. Det er stadigvæk bare en lang barsel. En maratonbarsel. Ja, det må man sige. Han tager den af flere omgange end det. Og Rasmus, jeg håber, du har haft en bedre jul end den gode Jürgen Klopp. Ja, jeg har i hvert fald ikke ligget med corona eller noget i den stil, men jo, jeg har haft en rigtig fin jul. Det var dejligt lige at være hjemme i det sydlige igen. Det var dejligt at høre. Vi har også Michael Runde her med i dag til at snakke blandt andet Match of the Week og vores trendsegment. Og vi sluttede ligesom sidste sæson af med et december vedemål. Og man må sige, at i de to udsendelser, det ligesom drejede sig om, der trak Benjamin sig gevaldigt sejrrigt ud og meget overlegnet med 3,07 i profit mod Rasmus' minus 1,98. Jeg går ud fra, at vi skal ligesom have sat gang i en anden dyst i det her program, men vi skal lige have færdiggjort den her først, om man så må sige. Benjamin, hvad har Rasmus betalt til? Er det blevet til Brøndby Support? Nej, det er blevet til Rasmus' egen yndlingsforening, Stram Kurs Ungdom. Nej, Rasmus fik lov til at betale til We Shelter, som er en forening, der støtter de hjemløse, og det har været min sådan, mærkesag i vintermånederne, fordi det er, som vi også kan mærke udenfor i dag, dags dato 6. januar, det er pivende koldt. Så sidder der nogen derude og har lidt tårer, så tænk på dem, som ikke har tag over hovedet. De har brug for enhver støtte, de kan få den her tid. Det var We Shelter. Godt. I må selv byde ind, hvis vi ligesom skal fortsætte med vedmålene. Sidste år handlede meget om vinterbadning og spisekonkurrencer. Og Benjamin, du har det lidt med at tabe dem, hvor du skal udsætte din krop for ting og sager. Kunne man dog bare have byttet December-challengen? Du vinder testkampen. Nej, det var ligesom i gymnasiet og folkeskole. Altid god til eksamenerne og ligegyldigt resten af året. Og det er måske lidt omvendt her i forhold til testkampe og the real deal. Men jo, som jeg også skrev i min blog på Spileksperten, vi skal have gang i nogle challenges hver måned. Hver måned. Og det bliver vildere og vildere. Så yeah. December 2022 bliver et eller andet med at skulle lave en Felix Baumgartner og hoppe ud fra en Faxe Kondi Booster. Astroider, hvad kalder det i det ydre rum. Så det bliver vildt. Input modtages glædeligt til, hvad vi skal lave i udfordringerne. Ja, også sige end goal, det må ligesom være det der bungee jump der. Rasmus. Ja, så tror jeg skal have en klikkelig lønforhold eller i hvert fald bonus for, at det skal kunne lade sig gøre. Ja, det er heldigvis ikke mig. Vi får høj livsforsikring, ja. Det er ikke noget problem. Ja. Programmet for i dag, det står på Match of the Week mellem Roma og Juventus. Så skal vi snakke trends. Det er ligesom Lukakus lidt besynderlige jul og nytår. Så skal vi have 6 spiltips, 3 på hver, som sædvanligt. Og så skal vi til The Quiz, og så må det jo vise om I higer efter at få Toke tilbage fra barsel. Der er ingen, der higer efter at få Quiz-Toke tilbage. Nej, okay. Arsenal-Toke og Verts-Toke og alle hans andre kasketter, men Quiz-Toke vil aldrig blive savnet. Jeg er primært glæder mig til Sprit Hans skulle ind og overtage rollen her. Jeg glæder mig til at se, hvor mange gange jeg møder op med kamphamrende tømmermænd som vært. Om altså, jeg har jo siddet og lavet quizzerne i går, så må du sige, om der har været Sprit Hans ind over den. Det tror jeg. Det tror jeg bestemt også. Inden vi når til ligesom det segment, der kan ødelægge selv de stærkeste bånd, så skal vi forbi Match of the Week. Han er Arsenal-fan. Så er dum. Og til at snakke Match of the Week, der har vi Michael Runde igennem på en fjernforbindelse. Har du haft en god jul og et godt nytår, Michael? Absolut, det må jeg sige, ja tak. Jeg vil dog sige, at jeg nok der han, hvor jeg kan kalde en kombi af malerhjerne og eksamenshjerne. Der har været andet end projekt byggeri derhjemme og læse op til en forfærdelig eksamen. Så jo, lidt ferie har det været. Hvornår skal du op til den eksamen?
Det skal jeg næste fredag. Det er næste fredag. Jeg skal, hvad er klokken? Kan vi være færdige her om en halv time? Det er godt at høre, at du har haft en nogenlunde jul og nytår i hvert fald. Jeg har bare ligget på langs på den fede måde, så det har været lidt bedre. Match of the week, Roma Juventus. Søndag den 9. januar kl. 18.30. Det skal selvfølgelig noteres, at begge hold spiller i dag, i aften, hvor Juventus møder Napoli, og Roma møder Milan. Men lad os lige få sat oddsen på plads først, fordi Roma står i 3.25, uafgjort står i 3.64, og Juventus i 2.31. Benjamin Rasmus, er det sådan rimelig odds på det her? Jeg synes, det er voldsomt hånd på Roma. Ja, men der er igen en generel mistillid til Roma fra oddsmarkedet, som jo ikke vurderer dem som mere end 5'er eller 6'er. I sagde, at det er jo heller ikke urimeligt at antage. Vi har jo lidt fået sådan en urejerspost i forhold til at skulle sige noget om en kamp, der spilles to spillerunder fremme. Så der kan jo ske en masse ting i aften. På den korte bane er der en masse af holdene, der har spillere i karantænefare, så det kan vise sig, at spillere som Cristante og Ibanez fra Roma ikke er med, hvis de hiver en femte og karantænegivende advarsel. Ligesom Juventus også har to mand i skammekrogen i forhold til Danilo og Cuadrado, hvis de er aktuelle til kampen. Og så har der været hele det her med, om Napoli for de lokale myndigheder overhovedet havde fået lov til at stille op til kampen. I går sad de i flyveren og havde ikke fået endegyldigt go til at spille kampen i Torino her i aften. Men det ser ud som om, den løber af stablen. Så at skulle tale om en kamp to runder forud tiden i en coronahøjtid, der får vi lov til at pusse vores krystalkugle, Rasmus. Ja, vi gør det kun mere spændende for os selv. Det kan være, at Michael, du lige kan opdatere os måske lidt på den her Napoli-situation, og sådan helt generelt på de to holds sæson indtil videre. Altså i forhold til Napoli, der tjekkede jeg bare lige sent i går aftes, da jeg gik i seng. Nu dobbelttjekker jeg lige igen. Altså, de kan ikke have været mere end to mennesker på det fly der. Det er ret vildt, hvad vi er oppe på. 5-10 stykker, der har fået konstateret corona, og tre gutter, der er afsted til Africa Cup of Nations. Og selvfølgelig Mario Rui, som er ude med karantæne. Jeg ved ikke, hvad det er, de stiller med Napoli. De må have et eminent talent at arbejde kørende dernede, hvis de kan stille et hold. Hvis vi skal se bort fra det, og så antage, at de spiller kampen, så har Juventus allerede en fordel der, i og med, at det er en stille og rolig kamp, de får lov at spille. Men status for, hvis vi skal tage Juventus til at starte med, det er jo, at de halter sig lidt bagefter, ikke udelukkende på grund af de første kampe i den her sæson, men det var en forfærdelig start, de fik på sæsonen med 2 point i de første 4 runder. Altså, de har spillet 4 uafgjorte igennem hele sæsonen. 2 af dem formoder de at spille i de første par runder, eller de første 4 runder, og så 2 nederlag. Og sidenhen er det jo kun blevet til 3 nederlag i de resterende 15 kampe. Så altså, det har kostet dyrt for dem, den enormt dårlige start. Men man kan sige, altså, spilmæssigt har det jo heller ikke været imponerende før. Eller jeg synes aldrig, Juventus har været imponerende, men de er gode til at vinde fodboldkampe. Altså, jeg er nok lidt en fodboldromantiker der, kan man sige. Men de er blevet gode til at vinde fodboldkampe igen, altså har holdt nullet i 8 af de seneste 10 kampe, hvis man tæller Champions League med også i det egne stykke. Og det er jo, som vi husker, Juventus, det hold, der har vandt Scudettoen lige år i streg, at de lukker ikke mål ind, og så skal de nok finde ud af at score. Det er én mål, der skal til for at vinde fodboldkamp. Skulle det være, at de lige manglede et mål, jamen, så har de typisk en langt bedre bænk end modstanderne. Og så rykker de sig jo bare der. Jeg vil sige, Juventus sæson. Havde vi lige spillet 8 kampe mere, end du spurgte mig, så var jeg nok mere skarp på præcis, hvad jeg vil sige omkring der sæson. Fordi der venter Napoli, Roma, Inter, AC Milan og Atalanta inden for de næste 8 runder. Og det er jo de her kampe, nu her, der kommer til at afgøre, hvilken sæson Juventus får. Og indtil da,
Ja, og hvad med Roma-sæsonen til videre? Altså, de ligger ligesom to point. Det er to point, der adskiller de her to hold, som alt andet lige, der burde være større forskel på. Hvis jeg lige må knytte den sidste kommentar til Juventus, fordi altså, resultaterne har jo været der, og det er jo på grund af ekstremt godt organiseret hold. Men jeg vil stadig anfægte, at Allegri har mislykket fuldstændig med Chiellini og Locatelli og Kulusevski. Altså, det skal man også bare holde dem op på, ikke? Altså, han har nogle specielle fodboldspillere, som der ikke er blomstret. De er blevet bedre, siden de er kommet til, eller er vendt hjem, eller hvad man kan sige, omkring de tre gutter her. Altså, Chiellini havde vanvittigt EM. Locatelli var... Undskyld, Chiesa, ja, hvad fanden? Nej, Chiesa selvfølgelig. Tak. Locatelli var fantastisk for Sassuolo. Kulusevski var jo helt vanvittig for Parma. Og altså, de er ikke blevet bedre, hvis ikke man kan sige, at det er dårligt. Altså, det må man også bare holde op i forhold til, hvordan deres sæson har været indtil videre. Men har det største problem for Juventus ikke også været den her manglende på kreativitet inden omkring midten? Altså, fordi når man sidder og ser Juventus' kamp, så får man virkelig følelsen af, altså, der kommer intet fra midtbanen af til at sætte de her kanter op i Chiesa og Kulusevski og så Dybala, når han engang imellem er klar. Det er som om, at der er ingenting derinde, der kan komme med det der sidste ekstra puff, som for eksempel Pirlo kunne i de gamle dage, med den der gyldne aflevering. 100%, men hvis du prøver at lægge mærke til det, altså, der har været så mange situationer, hvor at er de i en situation, hvor de kan starte en kontra, eller kan komme i en overtalt situation ved at spille bolden fremad, så vælger de i stedet at træde i den, kigge lige lidt rundt, og så spille den til siden eller spille bagud. Fordi Allegri, han sætter først og fremmest fokus på, at de skal være i balance, når de er på bolden. Og det gør ikke noget, at man lige skal bruge 10 minutter på at spille sig op på modstandsbanehalvdelen. Så jeg tror også, altså, vi må heller ikke forklare den del af det, altså det aspekt, at de får formentlig heller ikke lov til at folde sig ud. Okay. Og altså, Benjamin, nu snakker vi lidt om problemet med, at de træder af bolden, spiller til siden, i stedet for at spille fremad. Kun 27 mål i 19 kampe. Det må alt andet lige være i offensiven, at deres problemer ligger, eller hvad? Jo, det er det. Altså, det er offensivt, det er kreativt. Hvis man sådan kigger inde på den statistikbank, Rasmus og jeg har tilgængeligt, som hedder Y-Scout, der har de en masse forskellige parametre for os der med at konstruere et angreb. Og et af de parametre er de såkaldte through passes, altså hvor man forsøger at komme ned bag modstanderens bagerste linje. Og der er jo Juventus sådan traditionelt ligget i top 3, top 4, kvæg deres mange scudettoer i træk. Den her sæson ligger de altså nede på en 10. plads over flest through passes forsøgt per kamp, helt nede på 6. Vi har i spidsen Inter med 9,5 per kamp, Milan som 2 med 9,4. Og sådan kommer listen ellers bare ned efter med både Verona, Bologna, Sassuolo, Sampdoria og Atalanta, med flere forsøg af de her gennemspilninger, end Juventus har. Og de ligger bare som sådan et middelmådet produkt hele vejen igennem. Og det er nok også derfor, at Allegri var ude at sige, at den her historie om Morata til Barcelona, siger, jamen det kommer ikke til at have noget forfærdeligt på sig, fordi de har så brug for en målscorer, og dem, de hænger ikke på træerne i Torino her for tiden. Men handler det om, og Mikkel, du må ligesom byde ind, hvis der er noget, men Juventus forsvar har altid været deres stærke side, ikke? Handler det her om, at de simpelthen ikke satser nok med nok mand fremme, at de simpelthen overlader for meget i restforsvaret, fordi de måske skal prøve at dække af for et forsvar, der ikke er lige så stærkt, som det plejer at være? Ja, jeg ved ikke, hvor meget. Det er ikke... Du kører bare, Mika. Ja, altså jeg vil sige, det har jo altid været kerneproduktet for Allegri, at de skal være i balance. Det skal altid ikke være for meget, der efterladt til tilfældigheder. Jeg vil så sige, det er fuldstændig sandt, de sætter meget, meget lidt bolden på spil med for eksempel through passes eller lidt mere direkte udtryk. Men der, hvor jeg faktisk synes, at de er blevet bedre, det er deres kombinationsspil og deres bevægelsesmønstre, når de så endelig er nået op til modstanders banehalvdel og står omkring deres felt. Hvis man kigger på de seneste mange kampe, de har spillet, de kan gentage. Mange af de mål, de har scoret, og mange af de chancer, de har produceret, kan de faktisk gentage. Altså, det er noget, vi kan se, det har de sgu øvet på træningsbanen. Og det gør det sådan lidt staccato. Altså, det, så der er jo ikke efterladt et gram til tilfældighederne, fordi
Tænk sig, hvis de mistede bolden, og så der kørte en kontra imod den anden ende. Det ville Allegri ikke kunne leve med. Altså, det er i hvert fald sådan, han ligger op til, at der skal spilles. Og hvis vi så ligesom vinder den over mod Roma, Rasmus. Alle er respekt for Tammy Abraham. Men at have ham som topscorer på dit hold, er måske ikke det mest imponerende i hele verden. Tammy. Hvordan... Hvor ligger deres styrke, Roma, og ligger de, passer de til den måde, som Juventus gerne vil spille meget kontrolleret på? Jeg vil sige, altså Romas sæson har virkelig været underlig. Det ved jeg ikke, om du kan give mig ret i, men det har sådan været en lidt en skizofren udgave af Roma, at de har kunne spille helt vanvittigt. For eksempel 1-4-sejren over Atalanta, hvor de bare kører dem fuldstændig under. Og så nogle mærkelige kampe efterfølgende, hvor de smider point, blandt andet til Sampdoria, tror jeg, det var senest. Og hvis man kigger mod nogle af de her tophold, så har det også været sådan lidt en skiftende udgave af Mourinho. Enten har han valgt virkelig at gå ind med fuld energi og smadre til en kamp, som for eksempel mod Atalanta, eller gå ind til kampen mod, hvem var det? Var det Inter, tror jeg, hvor de taber 3-0 på hjemmebane og ikke skaber noget som helst, hvor han så prøver at parkere de her tre skolebusser ned i eget net, som vi egentlig kender Mourinho for i de her topkampe. Og det er derfor, at jeg tror virkelig, det bliver en spøjs kamp at følge den her, fordi... Jeg føler udefra set, at det er to meget destruktive trænere, som træder ind til det her opgør her, som ikke gider at spille fodbold i sidste ende. Og det er også derfor, det ville ikke overraske mig, hvis vi ser 0-0 og måske 800 frispark og spilstop derefter. Michael, er det den samme måde, du ser den her kamp udspille sig? Jeg tror lidt, Rasmus er smugkigget på mine noter. Ej, men det er jo fuldstændig rigtigt set, det her med, at de har været så... Altså, det har været skizofrent, det er faktisk et meget godt billede på det. Mourinho blev hentet til Roma for at erstatte Paolo Fonseca, fordi Roma lukkede for mange mål ind under Fonseca. Og det kan man ikke... Altså, der er ikke noget at diskutere der. Til gengæld, så vidste man, hvad man fik under Fonseca. Altså, du fik et hold, der gerne vil score mål, der gerne vil pløje igennem midten, lige meget hvor mange... der stod inde i midten for modstandens hold, så var det derinde, at de bare skulle hamre igennem. Og der kan man også snakke om through passes. Altså, det var afsted. Hvis man kunne spille bolden fremad, så skulle den spilles fremad. Under Mourinho er det sandt, at de har scoret færre mål. Altså, der blev scoret færre mål på dem. Men til gengæld, så altså, der er for meget fokus på at vinde næste weekend. Næste kamp skal vindes. Så det er der, det skizofrene kommer. Altså, Mourinho ændrer konstant på... hvad der skal til for at vinde, i stedet for at sige, vi er bare et bedre fodboldhold end de næste, så vi stoler på den spillestil, vi har. Man kan også se den seneste kamp mod Sampdoria, når man kigger på deres opstilling, altså man kan finde tre offensive spillere i startopstillingen, resten er nærmest defensive alle sammen. Og det er jo sådan den her klassiske Mourinho, at lige pludselig i en hjemmekamp mod Sampdoria, skal du stille op med 8 defensive spillere. Og han kunne godt finde på noget af det samme igen her, men omvendt, så kunne han også godt finde på, ligesom mod Atalanta, bare gå ud og angribe med alt, hvad de har fra start af, og det er det, der er svært. Igen, vi er to uger, eller næsten to kampe udefra her, covid-19 osv., der er så mange spørgsmålstegn, som virkelig gør det til en svær kamp at spå om. Så vil jeg da sætte jer på gevaldig prøve. Hvis I skulle finde et spil frem med Juventus-kontrollerede spil som det eneste bekendte, hvad vil I så kigge mod? For mig er det klart under 2,5 mål, fordi at jeg virkelig kan se nogle af de her trænere, mod den type, de står overfor. Jeg tror, grunden til, at Mourinho måske har gjort sig den tanke, at han ville gå ud og all-out attack mod Atalanta, det var også fordi, at Gasperini spiller jo meget chancetagende spillestil, som ligesom godt kunne virke her. Jeg ved ikke, hvor meget Roma vil få ud af, hvis de bare smadrer fremad med det samme her mod Juventus, om end altså, de vil måske kun få kontramuligheder mod sig selv af den årsag. Så jeg tror, begge to vil ligesom trække sig lidt tilbage, også fordi det er jo lidt en kamp om at vinde terræn i toppen her. De ligger trods alt kun 2 point fra hinanden. 72 timers hviletid til dem begge to. Så jeg tror, det er lidt trættestænger og en under 2,5 kamp. Hvad med dig, Benjamin? Jo, også det. Det er to trænere, der kender hinanden fint. Første indbyrdes møde i 2008, og nu mødes de så for ældste gang her i 2022. Jeg er heller ikke sikker på, hvor dumt krydset vil være for dem. Det er to hold, der klarer sig dårligt mod det, jeg kalder for Big Seven i Serie A, som sådan er de traditionelle storhold fra Rom og Milano. Og så selvfølgelig Juventus og Atalanta som de sidste. Jeg synes egentlig, krydset, når vi er oppe og snuse til 3,6, skal være ok, uden at jeg sådan står og overvejer at smide en masse flaskepand efter det. Så du går ud fra, at hvis du skal spå om resultatet, så bliver det et kryds? Ja, jeg har nok 1-1 mere sandsynligt end 0-0.
Hvad med dig, Asma? 0-0, 2 røde kort og 9 gule. Det lyder som en rigtig Mourinho-kamp. Michael, hvad siger du, hvad er kampen? Jeg tror, at Juventus vinder 1-0. Ja, og det gør de også ofte, kan man sige. Vi må se, hvordan det spiller i. Det bliver i hvert fald en meget lavt scorende kamp, ifølge vores eksperter. Det er 6-6 nu. Ja, det bliver sikkert. Ja, 6-4. Vi parkerer dig for en stund, Michael, og så råber vi til første runde spiltips. Det kræver, at man lukker øjnene og trækker tarotkort. Og inden vi hopper ud i det, så kommer en lille disclaimer. Det kan godt være, at grafikkerne, I ser på jeres skærm, er en lille smule anderledes end dem, som vi hører frem her. Og det er fordi, at i dag der er vi lige lidt mere opdateret her in real life. Rasmus, vi ligger ud med dig. Leicester Watford, det er FA-Cuppen, det er lørdag, det er kl. 16. Du er på under 2,5 mål til odds 2,10 hos MarathonBet, og det er spilbar ned til 2,0. Ja. Skal vi starte med at disclaimer, at jeg tog en kæmpe blød hat på, da jeg sendte de første omgange spiltips, og anbefalede Kelechi Iheanacho til at score, hvor han så sødt skriver til mig, han er til Africa Cup of Nations. Der må vi bare sige, at det havde den normale værd ikke gjort. Nej, han havde lavet det i dit eget fedt. Og til sidst sagt, du ved godt, at han er til Africa Cup of Nations, ikke? Ja. Nu udstiller jeg så mig selv, men så sad jeg også med den tanke, okay, altså nu mangler de jo alle angriber, for det var derfor, jeg har taget Kelechi Iheanacho til at score, fordi at de netop mangler alle andre angriber i truppen. Jamie Vardy er skadet, Patson Daka er skadet, James Maddison er tvivlsom, og det samme er Harvey Barnes. Og når man kigger ned over Leicesters trup, så er der altså ikke flere reelle angribere tilbage i truppen. Det bliver sådan noget med Ademola Muller, tror jeg han hedder, Lukman eller Ayose Pérez på en falsk nier. Noget i den stil. Det kommer ikke til at være særlig optimalt. Og generelt i Premier League, engelsk fodbold lige nu, det er FA Cup'en, det her skal vi lige sige. Der er jo mange fravær lige nu. Der er rigtig mange skader. Der er rigtig meget covid-19. Det er svært at finde rundt i. Og det gælder også for Leicester i defensiven. Det er ikke kun offensivt, at de mangler. Det så vi jo i seneste kamp mod Liverpool, hvor også falder helt vildt på Liverpool op til kampstart, mener jeg. Fordi at det ender med, at det er Ndidi og Amartey, der starter i midterforsvar, hvor man tænker, okay, 6-0 til Liverpool, eller hvordan skal det her blive? Og så ender de jo med at vinde 1-0 og spiller fremragende. Smeichel redder godt nok et straffespark, men udover det, så synes jeg, at det er en ganske fornuftig kamp. De spiller rent defensivt, og så har man også stadig Jannik Vestergaard med. Så defensivt kan man jo ikke ligefrem sige, at det er et hamrende hårdt svækket Leicester-mandskab, når man lige har holdt nullet mod Liverpool. Så kan man også sige, kommer de til at prioritere det her, eller kommer de til at rotere? De kommer nok til at rotere offensivt, for de har ikke rigtig andre muligheder. Defensivt kan de godt vælge at rotere, men omvendt, så vil det undre mig meget, hvis Rodgers ikke kommer til at prioritere FA Cup, eftersom han vandt den sidste år med Leicester over Chelsea i finalen. Og det er jo en titel, som giver sindssygt meget prestige i England. Så jeg tror egentlig, at han kommer til at stille op så godt, som han overhovedet kan. Og det bliver jo så defensivt, at de kommer til at stille stærkest formentlig. Så er der det her med, at de har kun 77 timers hvile, før den hedder Everton-kamp. Kommer de måske til at slappe lidt af i det her genpres, de praktiserer meget, og stå en anelse dybere end normalt, og spare lidt kræfter på den måde, eller hvordan kommer de ind til opgøret? De kommer i hvert fald nok ikke til at bare trykke på over 90 minutter for at bruge uanede kræfter her. Det, der er mest uheldigt ved spillet, det er jo, at de møder Watford, som er hamrende ringen under René. Altså, de har været helt væk. Jeg kan næsten ikke nævne, hvor mange mål de har lukket ind, og det er virkelig 3-0 til Leicester, der taler imod det her. Men jeg synes også bare, at det står lidt skrevet i historien, at René skal komme ind mod det gamle hold, han vandt Premier League med, på en våd aften i Leicester. Der forventes det 7 mm regn, imens kampen spilles på tværs af de timer der. Så altså, det taler virkelig for hårde taklinger, våd bane, intenst opgør med René og Leicester, og under 2,5 med så mange offensive spillere ude for Leicester, det synes jeg virkelig er spilbart. Benjamin, er der en risiko for, at Watford vælger at prioritere Premier League, hvor de jo klarer sig særdeles dårligt frem for den her kamp, og simpelthen bare stiller med reservehold, så Leicester kører dem fuldstændig over? Jeg har faktisk skrevet i min blog netop omkring FA-Cuppen, at det er de absolut færreste hold, der nedprioriterer den. Fordi det simpelthen bare er så hedderkronet en turnering, og der er bare sådan en indforståethed med, at man kan stille med reserverne i Liga-Cuppen, men FA-Cuppen, der er det altid, om ikke stærkeste, så er det i hvert fald, det er ikke mere end 4-5 spillere, du sparer. Man kommer ikke med 11 ændringer til en FA Cup-kamp. Vi ser det den her Football League Trophy nede i League 1 og League 2, hvor holdene ændrer på 11 pladser per kamp og kommer med 4 udskifter og her er 2 målmænd og alle mulige ting her i coronatiderne.
Men FA Cup'en er simpelthen så stolt en turnering, at jeg tror ikke på, at der er nogen af Premier League-holdene, og slet ikke nede i de lavere rækker, hvor de hold, jeg kommer til senere i Spillexporten, det er simpelthen for fin turnering til at spare. Meget, meget fin turnering, tror jeg, de ville have sagt i Matador. Ja, og jeg ved ikke, om de kan spare. De har 11 spillere ude eller sådan noget, Watford, hvilket de har haft i noget tid nu. Og så har de jo ikke Premier League-kamp 77 timer efter, som Leicester har. De har først 8 eller 9 dage efter mod Newcastle, godt nok et bundbrag. Men det bør være tids nok til at hvile stængerne. Og det var Leicester-Watford i FA-Cup'en på lørdag kl. 16. Under 2,5 mål til 2-10 hos MartinBet, og nu er spilbar ned til 2,0. Benjamin, vi bliver i FA Cup-land. Vi skal til Swindon, hvor Manchester City kommer på besøg, og det er allerede i morgen, fredag kl. 8 om aftenen, vil du mærke. Og du har Jack Grealish til at score til odds 2,28 hos Unibet, spilbar ned til 1,8. Ja, ordentlig hop ned, men jeg kan godt lide lige præcis det her opgør normalt, og også senere udsendelsen spekulerer lidt i, at der er nogle af de her store hold, som kommer til at sige, det bliver det, der skal til, og absolut ikke mere. Sådan har det bare ikke været for Manchester City under Pep Guardiola. Det er jo som at se en vanvittig boksers rekord, når man sådan ser på Pep i pokalen, der hedder 52 kampe, 46 sejre, 2 uafgjorte og 4 nederlag med, med 146 scorede mål i processen, altså næsten 3 per kamp, uanset hvem modstanderen har været. Og jeg tror, Swindon får ørerne en tur i maskinen nede fra League 2. Og det på trods af, at City jo også kommer med et mandskab, hvor man må sige, jamen, hvem bliver det? Der er noget skadesværk. Der er Mahrez til Africa Cup of Nations. Der er en hel del skader. Men det ser ud som om, at det bliver i en 4-3-3 med unge Cole Palmer, og så endnu yngre Kaiki fra Brasilien, der er hentet til inden den her sæson. Og så Jack Grealish. Vi skal ikke mere end en måned tilbage, før Guardiola er ude at sige, det her 100 millioner punds indkøb, hans tid skal nok komme, han tager under købet, he can score 2 or 3 goals every game. Og jeg tænker, ja, måske lidt andre tal Guardiola har, end vi andre, men pointen er, han kommer frem til chancer. I hele sæsonen har Grealish haft 34 afslutninger, de 27 er kommet inden for straffesparksfeltet. Og det fortæller mig noget om en mand, der sådan formår at komme i boksen og få skabt de chancer, der skal til, men som bare har haft en blanding af utur og uskarphed indtil videre. Og så er det måske meget godt at få tanket selvtillidskontoen op med en kamp mod Swindon fra League 20. Alt andet lige ligger de her små 100 placeringer under Manchester City, og som får det rigtig svært. Og når nu City er 1-0-9 favoritter til kampen, tippes til at score mellem 3 og 4 mål, så synes jeg sgu, det er voldsomt, at deres sådan nok bedste bud på en målscore måske overgået Cole Palmer. Jeg er ikke helt fornyet af det. Jeg tror faktisk, der kommer et spilforslag på Cole Palmer i et andet regi her i Spileksperten. Men jeg synes bare, det er voldsomt. Når et hold er tippet til at score 3-4 mål, skal vi så have 2-30 på Jack Grealish mod et League 2-hold. Helt klart godkendt. Han ligger også godt i den der cutback-område, som de elsker at praktisere. Lige nøjagtigt. Og det var Swindon mod Manchester City. FA-Cup'en, det er på fredag, altså i morgen kl. 20. Jack Grealish scorer til odds 2,28 hos Unibet, og den spiller bare ned til 1,8. Så går vi fra FA Cup til verdensmesterskabet i PR. Det er tid til trendsegmentet. Det er en sindssygt god pointe. Lukaku, han brugte ligesom sin tid mellem jul og nytår på at lave en masse rav i den. Han blandt andet brokker sig over, at han ikke spiller nok. Angiveligt måske, fordi at Tuchel, han spiller nogle sjove sådan formationer. Det er i hvert fald lidt det, han antyder. Og så har han i samme ombæring også sagt, at han håber at komme til at spille for Inter igen, og det er bestemt ikke i slutningen af hans karriere. Det skal så selvfølgelig siges, at han kom med en rigtig fin forbeholden undskyldning i går til fansene. Fin og fin. Fin og fin. Han lignede ikke en mand, der mente det i hvert fald. Vi må se, om knivmærkerne fra hans ryg er fjernet i forhold til, om de var presset godt op mod ham. Ja, det var sjovt nok. Det var sjovt nok framet sådan, så man ikke kunne se, hvad der var hernede. Michael, i den tid, han var i Italien, Lukaku, og i den tid, han var i Inter, hvor han jo i hvert fald selv siger, at han havde det fuldstændig fantastisk, opførte han sig sådan lidt på samme måde, havde den samme historik der?
Altså, så har jeg godt nok skulle, så har jeg overset det helt store. Jeg oplevede ikke noget ballade med ham overhovedet. Han var jo elsket dernede. Og hvis der er noget, der er vigtigt for Lukaku, så er det at være elsket. Lige så vel som det selvfølgelig er vigtigt for ham at spille og score mål. Men han havde en fantastisk tid i Italien. Så derfor var det ikke det store ballade. Altså selv dengang, der blev råbt abelyde efter ham, og en pundit på tv sagde, at den eneste måde, man kan stoppe Lukaku på, det er ved at give ham en banan. Altså selv der lavede han ikke det store ballade. Altså han sammenlignet med det her, så nej. Men Rasmus, giver det, altså, har han noget at have det i, eller giver det god mening, at Tuchel ligesom har udladt ham lidt af truppen, når vi ser bort fra de skader og corona osv., som han har haft? Altså, jeg synes godt nok, det er lidt utålmodigt i forhold til, at han har haft virkelig mange skader i den her sæson, og når corona osv., så det er tidligt i processen at stille sig op til sådan en interview, og det han siger, det er jo, at Tuchel ikke praktiserer den taktik, der er bedst for ham, og samtidig får givet en lidt stikpille rundt til diverse, og siger ind i os i realiteten, at han ikke gider at spille i Chelsea mere, og han vil til Inter. Og det er jo ikke det største, der er sket i Chelsea's historie. De er måske den klub med flest spillerskandaler overhovedet. Der var Mutu, der duftede til nogle stærke krydderier, og hvad hedder han, Ashley Cole, der gik på praktikantjagt med et luftgevær osv. John Terry også. John Terry. God gamle. Så der har været masser af de her, og jeg synes også, det er blevet håndteret fint, men ja, det er måske også blevet blusset højere op, end hvad det i virkeligheden er. Det er en spiller, der er utilfreds. Han har fået sin bøde nu. Jeg kan godt forstå det, fordi at han er så stor en spiller i Chelsea, kvad den pris, han er kommet ind med. Men ja, jeg tror, det er pressen, der også tog den på en timing, der var perfekt, hvor Tuchel for første gang møder nedgang i Chelsea. Og netop pressen, det er jo det. Det var ikke længere siden end i går, at man også kunne læse i hæderkronede, må vi huske på, hæderkronede The Mirror, at 11 Manchester United-spillere også ville væk og var utilfredse med Ralf Rangnick og hans assistenter og hans måde at spille på og temperaturen på kaffen og køerne mod Old Trafford og hvad ved jeg. Altså sådan, tabloidpressen lever også bare af at gøre drama ud af hvad som helst. Og Tuchel, synes jeg, han sagde det egentlig meget pænt, hvor han sagde, vi kan se det interview 100 gange. Vi kan lave 100 fortolkninger på, er det sagt in the heat of moment, hvad det nu være vil. Og som der også er flere analytikere, der er inde på, måske er det bare et tegn på, at det for første gang i 20 år er træneren, der styrer Chelsea og ikke spillerne. Fordi det er jo det, vi er inde på med alle de her navne. John Terry, Drogba, det er ikke engang skandalerne, men det er også egoerne. Egoerne, der har været i Chelseas omklædningsrum. Altså, nu peger jeg her i podcaststudiet helt op over hovedet. Det er jo dem, der har styret Chelsea, uanset hvilken manager, der har været. Og nu ser vi en manager i Tuchel, der går ind og siger, det kan jeg ikke acceptere. Han har Abramovichs opbakning, der bliver givet en klækkelig bøde. Og for mig ser jeg det her sådan en kæmpe blåstempling af Thomas Tuchel som manager og som leder, stjernen i Chelsea, siger, det her det er mit hold, og det er ikke nogen, der kommer og tror, at de kan styre det på deres måde. Så det er sådan en blanding af at sige, her tæller jeg ikke længere fra Tuchels side, og så også sige, slap nu af, hvad havde jeg regnet med? Spillerne bliver rådgivet så relativt dårligt, der er så mange penge, og så relativt lidt omtanke, der er en grund til, at de spiller fodbold, og ikke har en PhD i et eller andet. Det er det, de er bedst til, og ikke udtale sig. Og som Rasmus nævner, når man ligesom har brugt næsten 100 millioner pund på en spiller, så er man vel også villig til at gå lidt mere PR-vejen, om man så må sige, end at være benhård kontant, og simpelthen bare, altså han spillede i går, ikke? Altså nu har han sagt undskyld, sådan, om man vil. Der er jo ikke tale om, at han har sagt, at Holocaust ikke fandt sted, eller andre vanvittige ting, altså sådan, så der går en klar linje mellem det fuldstændig uacceptable, og så en spiller, der er utilfreds med ikke at spille, det skal vi også huske os under mellem. Michael, har der været nogen forlydende fra Italien om, hvordan altså Inter har reageret på det her interview? De har reageret på det, og de har ikke reageret særlig pænt. Dagen efter, at interviewet blev offentliggjort, der var Inter Milans Ultras ude og hænge banner op, hvor de mere eller mindre sagde, det er godt med dig, din krydster. Tak for den her gang. altså de er svært utilfredse med hele den der fortælling, der var omkring, at Lukaku forlod klubben, fordi Conte forlod klubben, altså at Hakimi var på vej ud. Altså hele fortællingen omkring Lukaku's exit bliver også sådan lidt
bundet op omkring, at han forlod en synkende skude, og det synes fansene ikke så godt om. Og det er selvfølgelig derfor, at de bærer nag, og når de så hører noget så forvirrende som en Lukaku, der for 5 måneder siden sagde, at det er hans drømmeskifte at komme til Chelsea. Jeg bliver nødt til at gøre det her. Og nu siger han så, at hans drømmeskifte er at komme til Inter. Og det skulle meget gerne være, inden at han falder for meget i niveau, han vil stadig gerne kunne vinde pokaler med dem. Så fansen har taget imod det skidt og lidt forvirret. Det er ikke sådan, at de har været glade for det interview. Men nu kan man sige, at vi som fodboldfans er jo, går meget hurtigt fra A til B, om man så må sige. Så giver det måske også mere mening, at hvis nu vi kigger lidt på oddsene på Lukaku til at skifte i vintertransfervinduet, og det er klart, at vintertransfervinduet er altid sværere, der hedder det stadig 1,03 på, at han bliver Chelsea. Og 10 på, at han skifter til Inter, 12 på Tottenham, 13 på City og 15 på Bayern. Benjamin, ser du nogen som helst sandsynlighed for, efter vi har set det her, den her undskyldningsvideo, at han skifter væk fra Chelsea i det her vindue? Nej. 3% i banken. Videre. Bum. Lad os gå fra Lukaku som en potentiel transfer til nogen af de andre, som vi ved på et eller andet tidspunkt i deres karriere højst sandsynligt skal videre. Vi kan starte med Erling Haaland. Og endnu en gang, så tegner det samme billede, så det er ligesom, at Dortmund 1,02, hvor han bliver der, og så hedder det ellers bare City, Madrid, United, PSG, som de efterfølgende favoritter. Er der nogen af jer, der tror, at der bliver hævet en ordentlig pengepunkt frem? Generelt for de her transfer odds, må jeg sige, jeg har aldrig spillet på det selv. Det er blandt de få ting, jeg ikke har spillet på, fordi det er muligvis det marked, du er allermest bagud på. Altså, du har ikke en kinemand chance for at vide mere end Fabrizio Romano og Tancredi Palmieri, eller hvad de ellers hedder derude, i forhold til at vide noget om det. Og man kan altså holde øje med Betfairs spillebørs, ligesom man kan på Ballon d'Or osv. Jeg tror aldrig, det er sket, at Ballon d'Or-vinderen 2 timer før er kikset, på trods af, at man ikke ved, hvem det var endnu. Og det samme med de her transfer-odds. Det er de færreste gange, man lige finder odds 10 eller 15 eller 8,5 og siger, hov, den havde vi da luret på forhånd. Vi ser det samme med, at Christian Eriksens fra, jeg tror, Mr. Green har OB som favorit til 1,45, og jeg bare tænker, så skal man virkelig have penge for at spille Eriksen til OB til 1,45, så det er bare de her sådan kunstige transfer odds på en eller anden måde, som ikke er andet end en omgang se og hør betting, i forhold til at der altid vil sidde nogen derude og vide det. Konkret med Haaland, vil jeg sige, der skal man følge Jan Åge Fyrtoft på Twitter. Han er virkelig velbevandret, hvad der sker. Jeg tror ikke, der går en dag, hvor der ikke kommer et tweet, hvor han siger, jeg ved, at han ikke har sagt det her. Og det er jo fordi, Fyrtoft kender Haalands far, Alf Inge, fra sin aktive karriere. Så hvis man vil være på forkant med et Haaland-skifte, så skal man følge Jan Åge. Og Rasmus, jeg ved godt, det er ligesom dit værste mareridt, men Haaland til City? Jeg ved ikke, om det er mit værste mareridt. Jeg tror ikke, City mangler noget i forvejen, men han er ikke rigtig typen for Haaland, eller for Haaland. Han er ikke rigtig typen for Guardiola. Jeg kan ikke se, hvorfor det skulle give så meget mening i forhold til, at Guardiola altid har spillet med den her lidt falske nier, både i Barcelona, ikke så meget i Bayern på grund af Lewandowski, men igen i City. Og så også, altså han kommer til at være vanvittigt dyr, hvis ikke han har jo den der klausul med, hvis han skifter nu, så bliver det rimelig billigt. Hvis han skifter til sommertransfervinduet i 2022, så bliver det rigtig, rigtig dyrt. Og hvorfor skulle City gå ud og bruge så mange penge på en plads, hvor han måske ikke passer 100% ind? Jeg kunne bedre se Real Madrid gå ud og bruge de her penge, hvis ikke de får fat i Mbappe. Bayern München skal ud og erstatte Lewandowski om ikke særlig længe. Spørgsmålet er lidt, gider de at bruge så mange penge? De har jo ikke for vane at bruge vanvittigt mange penge på spillere Bayern München i den hjemlige liga. Der plejer de lige at kalde nogle tjenester ind, og jeg ved ikke, om de har flere banken hos Dortmund at kunne tage af. Men det kunne da godt være rimelig sandsynligt, at han endte op der, hvis det var. Det, man skal huske med januar-transfervinduerne i den her omgang, det er jo, at man ikke er låst i Champions League, hvis man skifter. Det var man før i tiden. Nu kan du godt spille Champions League, hvis du har spillet Champions League allerede. Dortmund er jo ude af deres seriegruppe og ikke gået videre. De ligger rimelig fint til i Bundesligaen. De slutter 2'er. Det er kun Freiburg eller Leverkusen, der skal kunne drille dem. De kommer ikke til at slutte 1'er, fordi bare München er stukket af.
Så hvad skal han opnå den sidste tid her? Men jeg tror, at dem i Dortmund, der sidder på pengekassen, de kommer til at gøre alt, hvad de kan for at holde på ham ind til næste transfervindue, hvor han bliver væsentligt meget dyrere. Så lad os prøve at hoppe lidt videre. Du har allerede nævnt Mbappe, der er odds 15 på Madrid i januar, men 1,25 til sommer. Så som Benjamin siger, så er det nok en god sandsynlighed for, at det er det, der sker, i og med, at hans kontrakt også udløber til sommer. Newcastle, de er langt fremme i oddsene på en masse spillere fra, ikke den øverste hylde, men dog alligevel nogle spillere, som vi da trods alt kender. De er langt fremme i oddsene på Van de Beek, på Jesse Lingard, på Aubameyang, på Icardi blandt andet. Michael, er der nogen af spillerne i CA, nogle af de bedre spillere, som er rygtet til Newcastle? Ikke hvad jeg sådan har hørt af seriøse rygter, men altså med den pengepunkt, som Newcastle har, hvis de lige pludselig får lyst, jamen så kan de jo byde ind på lidt af det hele. Hvad med Vlahovic? Hvad er status med ham? Han er jo en brandvarm herre, må man sige. Jeg går ud fra, at der er mange italienske klubber, der kigger på ham. Ja, altså Vlahovic er jo, det er jo helt vanvittigt, hvad der er sket med ham fra en angriber, der skød på alt og ikke ramte noget som helst, til lige pludselig at score en helvedes masse mål. Og han er jo et varmt emne, men sådan som det er lige nu, så tror jeg, at der er for mange klubber, der synes, han er for dyr, taget betragtning af, at han har haft et sindssygt godt år. Altså det skal vi give ham. Men jeg tror, der er flere, der gerne vil se lidt mere, før de lige pludselig bruger 100 millioner euro på ham. Hvor nu nævnte vi det ligesom lidt tidligere, og du sagde, at Michael lige rigtig, rigtig mange penge, men hvor høj en hylde, Rasmus, kan de komme til at hente spillere fra i, ikke nødvendigvis det her transfervindue så, men de næste to? Ikke en speciel høj hylde. Altså, ja, Newcastle, de får mange penge at bruge, de kan køre med et højt lønbudget, men de kommer ikke til at køre med et højt lønbudget end Chelsea, Manchester United, City eller Liverpool. Fordi det giver simpelthen ikke nogen mening. Det vil ikke være økonomisk ansvarligt at komme op på den hylde. De har slet ikke den samme indtægt, som de klubber har. Så altså, de kan jo gå ud og hente spillere fra de samme lag som West Ham og så videre, fordi de kan betale den løn. Men mere attraktivt er det jo ikke at spille Newcastle. Altså, de skal kæmpe med nedrykningen i år. Der er ingen udsigter for, at de skal spille europæisk overhovedet de næste to sæsoner. Så man skal jo som spiller, eller man skal jo prøve at sætte sig ind i hovedet på en spiller og så sige, okay, jeg kan skifte til West Ham, Leicester, whatever, få den samme løn, der er chance for, at jeg skal spille europæisk i en sæson, eller jeg kan skifte Newcastle, måske lige få et par 100.000 mere om måneden, og så skulle kæmpe om nedrykning. Altså, der tror jeg, de fleste spillere, de går efter den her hæder her i sidste ende. Så er ikke nogen Aubameyang til Newcastle i det her vindue, Benjamin? Nu skal man godt nok synes, der er super fedt at bo op i Geordie-land. Jeg er ikke sikker på lige ham. Vi hopper lige over hen over din yndlingsperson, Jude Bellingham. Han bliver nok også i Dortmund indtil videre, og så hopper vi i stedet for til Jonas Wind Rasmus. Det er faktisk her, hvor af de spillere, jeg ligesom har kigget på odds, at oddsene er dårligst, om man så må sige, for at han bliver, hvor han er. 1-22 FCK, 5 på Brentford, 14 på Mainz, 21 på både Villa og Sampdoria. I det her transfervindue. Skifter han i det her? Nej, det tror jeg ikke, fordi jeg tror ikke, FCK kan få den økonomiske fordel ud af det, som de havde håbet. Jeg tror helt ærligt, at PC, de hedder også altid nogle latterlige navn. PC har siddet og tænkt, at jeg skal have minimum 130-140 millioner for Jonas Wind. Han skal være med afstand den dyreste spiller, der nogensinde er blevet solgt fra Superligaen, Sulemana, deroppe af. Og det har han bare ikke spillet til, at man kan gøre lige nu. Det skulle have været det her EM, der slog klik for FCK, og så har de skudt ham af inden den her sæson, det er jeg næsten sikker på, men det lykkedes ikke. Og så har han jo mistet selvtillid indtil den her nye sæson her. Han spiller ikke som den gamle Jonas Wind, og det skal de bygge på i den resten af den her sæson, hvor de også stadig har europæiske kampe, og hvor han kan nå at stige i værdi igen og vise, hvor god han var i sidste sæson. Men nej, jeg tror, at han er for billig lige nu til, at de har lyst til at give slip på ham. Ja, så må vi se, hvor det ender til sommer.
når, når der er lidt mere at rute med for de forskellige klubber. Michael, tusind tak, fordi at, du er med i dag til at snakke Roma, Juventus og, og Lukaku. Jamen selv tak, det var en fornøjelse. Vi, vi snakkes ved igen en anden gang, Michael. Det er en aftale. Vi kan sige, at de fleste spillere, de bliver, hvad det er. Der er ikke nogen, der giver til Newcastle. Om Lukaku bliver Chelsea, det kan være, at du måske kan svare på, om, om han også spiller der i weekenden, Benjamin. Vi skal i hvert fald videre til anden runde spilforslag. Det kræver, at man lukker øjnene og trækker tarotkort. Vi starter til gengæld over hos dig, Rasmus. Ja. Vi skal til Africa Cup of Nations. Det er Cameroon mod Burkina Faso. Det er på søndag kl. 17. Og det er uafgjort til 3.60 hos MarathonBet, spilbar ned til 3.10, og det er kl. 17 dansk tid. Ja, et spil, jeg sådan har haft lidt med, haft lidt af, haft lidt med, haft lidt af, fordi det er meget spekulationer, mange spekulationer fra min side om, hvorvidt de her to hold vil spekulere, meget spekulation spekulere, i krydset i Africa Cup of Nations. Fordi det er jo lidt et specielt format, de kører i den her turnering her. Vi har seks puljer med fire hold i hver. Top 2 er sikre på at gå videre, mens 4 ud af 6 af de bedste treere går videre. Det vil sige, du skal virkelig spille af hævet til, hvis du ikke går videre. Og så kan man så sige, at den her gruppe her, der har vi Burkina Faso, vi har Cameroon, vi har Cap Verde, og så har vi Etiopien. For mig at se, så er det Etiopien, der kommer til at ende med 0, et æg point i den her. Og så kan man så sige, at de her to hold, Etiopien, eller undskyld, Cameroon og Burkina Faso, de kommer nok til at skulle slås om første og anden pladsen. Men de kan altså næsten allerede blive så sikre, hvis de krydser her indbyrdes som de to bedste hold, og så bare skal slå Etiopien, så er de næsten 100% sikre på at være videre for den her gruppe her. Og så kan man så sige, at det bare at slå Etiopien. Det er ikke odds 1.05, vi snakker om her, men det er et hold, som bookmakerne vurderer har vinderchancer til odds 201. Vi har odds 10 på Cameroon, og så har vi odds 41 på Burkina Faso. Så det er et hold, som de vurderer som væsentligt dårligere i hvert fald end de to andre. Derudover så er det også en rimelig tæt kamp i forvejen. Cameroon har hjemmebanefordelen, de har det bedre hold, de har fede spillere, Onana, Sambou Anguissa, Koundé, Ndjiye, Aboubakar og mange andre europæiske topspillere. Men hvis vi kigger på de sidste 5 indbyrdes opgør siden 2015, så er de altså endt 0-0, 0-1 til Burkina Faso, 1-1, 1-1 og 2-3 til Cameroon. Det vidner om et rimeligt tæt opgør her, og ikke et Cameroon-hold, som bare er længder bedre, fordi de har bedre spillere, eller fordi de har haft hjemmebanefordelene, som de også har nu. Så i forvejen, så er det jo et tæt opgør mellem de her to, og Cameroon er jo nok kun så store favoritter, fordi de har hjemmebanefordelen i den her turnering her. Så jeg forestiller mig lidt en kamp, som kan gå ud over den her 15-minutters test, som vi har snakket så meget om, og måske gå til 25-minutters testen. Hvis der er 25 minutter tilbage, den står 1-1, hvem vil egentlig så satse meget med fare for, at man kan undgå, eller man kan ryge ud i sidste ende, eller ned på en tredje plads måske. Det tror jeg ikke, nogen af dem vil, og så skal vi det også lige nævne, at det er pænt varmt i Cameroon, det er 32 grader, og de fleste spillere, de kommer fra kold Europa, og skal over og spille første kamp i Africa Cup of Nations, og det kræver måske lidt tilvænning. Ja, jeg kan ikke engang huske, dengang Cameroon, de var det fedeste hold i Afrika. Shit, de var gode engang. Det blev Cameroon på Burkina Faso i Africa Cup of Nations. Søndag kl. 17, og det er uafgjort til 3.60 hos MarathonBet, spilbar ned til 3.10. Vi kan lige sige til tidshands, ja, at klokken i Cameroon kontra klokken i København er fuldstændig ens. Super, ja. Så ved vi det. Fedt fact. Benjamin, Chelsea mod Chesterfield på lørdag kl. 18.30. Det er selvfølgelig også FA-Cuppen, hvis nogen skulle være i tvivl. Chelsea vinder og under 4,5 mål til odds 1,87 hos Bet365, spilbar ned til 1,75. Ja, så oversat til normal dansk. Chelsea vinder 1-0, 2-0, 2-1, 3-0, 3-1 eller 4-0. Det kan nærmest ikke. Vi har nærmest alle resultater af puljen, undtagen hvis det skulle gå fuldstændig amok. Og det er bare ikke sket ret mange gange de sidste 10 år, at et Premier League-mandskab... Smager den mærkelig uden vodka, den der, Hans. Ja, det er helt forkert. Det er alt for sødt. Booster og vodka skulle jeg ikke bede om.
Faktisk Kondi og alkohol er i hele taget ikke godt. Undskyld, Royal Unibrew, men man skal ikke blande med Faxe Kondi, det må jeg sige. Men tilbage til FA-Cup'en og Chelsea Chesterfield. Sidste sæson så vi FA-Cup'en, men det var ikke så nemt at vinde i coronatider. Tottenham vandt kun, tillader jeg mig at sige, med 5-0 over Marine fra den 8. bedste række. Og var oppe og være -7 favoritter, så vidt jeg lige husker. Det ser jo sådan lidt om det. Og det her er trods alt bare Premier League mod National League, altså den 5. bedste række. Og Chelsea spillede jo i går onsdag mod Tottenham, vandt, ej, man vil næsten sige, Tottenham tabte til sig selv, for det var godt nok jammerligt at se på de første 30 minutter. Jeg er som Arsenal-fan og West Ham og Chelsea-fan har det været en fornøjelse at se på selvdestruktionen der. Men 2-0 laver som bekendt den farligste føring, og der er et returopgør, som skal spilles allerede næste midtuge. Så jeg tror ikke, der er ret mange af de her 11 startende fra i går, som spiller kampen her lørdag. Og det er jo så dit svar på, om Lukaku spiller eller ej, fordi han fik 90 minutter i går mod Tottenham. Så sådan lidt et blandet Chelsea-hold, som bare skal have kampen overstået for Chesterfield, er det ubetinget den største kamp, i hvert fald i det her 21. århundrede. Fra deres side af, vil de gå frem ved 1-0? Det tror jeg ikke. Vil de gå frem ved 2-0? Pff, måske. Men Chelsea slog altså kun Morecambe med 4-0 sidste sæson også, som jo også er et resultat, der kvalificerer. Så jeg har bare så svært ved at se, hvem er det, der skal lave målene for Chelsea? Hvem skal lave 5 mål for Chelsea? Har de 5 spillere, der kan lave 5 mål til sammen? Det tror jeg egentlig ikke, de har. Så i sådan en generel cruise control runde, undtagen Manchester City, der får vi smalle sejre til storholdene, også på Stamford Bridge. Det er også det med England lige nu, at det regner af helvede til derover, og jeg kunne sagtens forestille mig en kamp som det her, hvor man vinder uanset hvad, så kommer Tuchel til at sige, lad nu være med at gå for tæt på dem, når de kommer ned i en tofods flyvende fra Sunday League af, og direkte ind i dit skinmen, fordi vi har altså en kamp i næste uge. Så jeg kunne sagtens se, ligesom Benjamin, at de måske trækker sig lidt ned og siger, okay, vi skal bare lige have sejren, og så passer vi på os selv her, ligesom Marine, hvor de også havde et par vanvittige taklinger, da de mødte Tottenham sidste år. Og af samme grund spiller man måske ikke sin stærkeste startelver. Det er FA Cup'en Chelsea mod Chesterfield lørdag kl. 18.30. Chelsea vinder og under 4,5 mål til odds 1,87 hos Bet365, spilbar ned til 1,75. Og med det andet sæt spiltip, så skal vi videre til podcastens mest kontroversielle emne, The Quiz. Jeg håber, du har en 13-14 ledetråd tilbage. Quizens svar på Lyngby Horsens. Grimt, uskyndt og intenst. The Quiz. Og vi skal i gang med en ny sæson af The Quiz. Som I kan se, så står der 0-0 op på tavlen. Jeg vil foreslå, at den her sæson går til og med Champions League finalen. Er det ikke sådan den normale afslutning på en sæson? Jeg tror også, vi gjorde sidste år. Slut maj. Det gør vi. Så tager vi den der. Rasmus, du tog sidste sæson sejr med 7-6, som du sikrede i aller sidste runde. Meget fortjent, synes jeg egentlig. Skøn sidste runde. Set over hele sæsonen, synes jeg, at det var rimelig fortjent. Og vi må bare håbe, at præstationerne på banen giver brugt igen den her sæson. Ja, nu må vi se, at Tuchel han er på barsel, så nu må vi se, om konspirationerne de fortsætter. Ja, du har jo indtil videre været formand for Benjamin Lander Fanklubben i alt, hvad du har foretaget dig, som har kunne gået mellem mig og Benjamin. Helt bestemt. Jeg har fortalt ham, hvilken han skal vælge. Så der må vi jo ligesom se, hvorvidt jeg skal nedlægge kæmpe protest. Det, jeg hører nu, er jo sådan set en halv Lukaku. Jeg har længe drømt om at skifte til konkurrerende virksomhed over på den anden side, så det kan være, at jeg får mit drømmeskifte inden længe. Okay, Rasmus Lukaku. Ja. Nå. I er med, Benjamin, at du tabte sidste sæson. Fik sølv. Tak. Vandt sølv. Så må du selvfølgelig vælge om... Quiz A, tak. Du vil gerne have quiz A? Godt. Så godt mærke, jeg er klar, ikke? Hvad siger du? Du kan godt mærke, jeg er klar. Jeg kan mærke, du er så klar. Jeg har glædet mig enormt meget til det her. Som en anden sætning lige bliver der bare spurgt, er I klar? Jeg har jo bedt min kæreste om bare at sidde og råbe skældsord af mig, så jeg ligesom er klar til at absorbere det, der kommer fra jer nu. Vi tager quiz A. Rasmus, du sidder i baghånden på quiz B. Og vi starter med den her. Han er 24 år gammel og født i Belgien.
Allerede der er vi allerede bedre end Toke, som bare har været. Det er en ledetråd, man kan bruge. Han er i live. Men var det ikke Hans, der... Jo, det der med fødesteder. Der satte en halv kniv i ryggen på mig, da han sagde, at han er født i Sovjetunionen. Ja. Altså, jeg kommer ikke til at gætte det her alligevel, så det er fint. Men... Så du nok regner med, at han er fra Polen? Ja, eller ja. Men, ja. Årgang 97. Forældrene var på ferie i Belgien. Pas. Han er den yngste belgier til at spille en Champions League-kamp. Hvor gammel var han? 24. Han er sådan en, der har fået debut for Anderlecht. Ja. En tidlig alder. Ja, 24, altså Janusaj, han er ældre, end man skulle tro. Altså Klub Brygge har jo en, der er... Han er 17. Pas. Som har spillet i år. Han har øvet sit trash talk game. Ja, han prøver at få det ud af det. Han prøver at få det til at få den bosser der, det kan man mærke. Han er central midtbanespiller, hvis du skulle interessere dig. Men det er ham der har scoret for landsholdet også, ikke? Jo, ja. Han, et eller andet. Så han har været 16, ham den anden. Måske går ud fra. Nå, hold da. Ja. Ledetråd nummer 3. I sin professionelle karriere har han spillet for 3 klubber i 3 forskellige lande. Er det seriøst? Hvad tænker du på? Janusaj? Mm. Han er ældre. Ja, det vil jeg sige. Han har været i evighedstalent i 10 år. Jeg skyder ikke på Janusaj, men han er 27 eller sådan noget. 28. Ja, det er desværre ikke korrekt. Nej. Nå, så skal det være nu. Så er det på 4. ledetråd. Vi prøver nu. Han har spillet... Og det kan godt være, det er en lindsløg, en du får her. Han har spillet 47 kampe for det belgiske landshold. Sikke en hjælp. Ja, hold op. Jeg kunne godt se det nu. Hold op. Ja, nej, tak for det. Man kan kende, ikke? Altså, pas i protest. Jeg har et bud. Super. Tak for det. Sådan. Så var det ødelagt allerede. Ja. Det er perfekt. Flot. Femte og sidste. Så skal du nok kunne. Han afgjorde sidste års FA Cup-finale. Der har jo lige fortalt dig, hvem der var med i. Har han lige fortalt, hvem der var med sidste år? Nej, jeg har lige fortalt dig, hvem der var med sidste år. Men det var mit sidste spiltip, der plejer du ikke at lytte. Det er sådan en virkelig opvarmnings... Jeg kan ikke huske, hvem der spillede den. Pas. Det er helt vildt. Virkelig vildt. Leicester Chelsea, der spillede den. Ja. Jeg har lyst til at sige Yuri Tillemans. Det er korrekt. Jeg kunne godt mærke, at den der 4. ledetråd, den var ikke... Ja, kæmpe afstand. Fanden med tak, skal du have. Udover det, så synes jeg, at den er fair. Altså, væsentligt nemmere end hvad Toge... Jeg tror slet ikke, der er nogen, der har ringet op over på den anden side. Jo, der fik faktisk et kald. Nu vil vi se, det går, hvad der kommer endnu mere. Hold da kæft, mand. Til mig. Quiz B. Så han gætter den slet ikke, det er vi enige om, ikke? Ja, det er vi fuldstændig enige om. Du får, men du får ikke noget for at... Nej, jeg får ikke noget. Du skal bare have den på den sidste. Ja. Skal vi gå direkte til den sidste? Ja, nej. Nej. Godt. Vi tager Quiz B. Han er 41 år gammel, og den spiller, der har vundet flest FA Cup-finaler. Allerede der er der jo bare milevidt til forskel. Jeg kan ikke være i det. Hvem har vundet flest FA Cups? United der. Rain Room. Nej, det er ikke korrekt. No. Han har spillet i Premier League for 2 hold. Tak. Men sluttede sin karriere i Championship. 41. En 2-club player. John Terry, det er jo Aston Villa. Benjamin, han kan allerede, det er du at mærke. Han kan ikke en skid. Aston Villa, Chelsea. John Terry? Nej, det er ikke korrekt. Kommer vi til tredje ledtråd? Ja. Han har, udover Premier League og Championship, også spillet i Serie A og MLS.
CAA. Nej, en PL-spiller i Serie A. Der må være i hvert fald 5, der har været der. Hvor en Belgier i Premier League, der kan jo ikke være mere end 100. Du faker den godt derovre, Asma. Der er flere ledetråd. Kommer vi til 4 ledetråd? Ja, ja. Det var her, den måske skulle have hjulpet Benjamin lidt mere. Men så må jeg jo antage, at Rasmus var ved, at han har 2 arme og 2 ben. Lige så bevendt ja, som den, det jeg fik. Godt sige. Ja, tak. 4 ledetråd er, at han har spillet for Arsenal. Jeg kender ikke nogen Arsenal-spillere. De siger mig ikke noget. Perfekt. Det er jo sådan et hold, hvor man kigger, og så kigger man væk igen. Kan du den, Benjamin? Mm. Jeg har kun den siden ledetråd 2. Nå, super. Hvis Arteta? Nej, det er heller ikke korrekt. Så kommer den til den sidste, som som gør, du kan gætte. Som nok burde kunne genkende den. Lidt ligesom hvem, der scorede sidste års FA Cup. Det håber jeg, det er på linje med den. Det håber jeg ikke, for han er 41. Sidste ledetråd. Han har aldrig scoret i en FA Cup finale, men han har vundet den med både Arsenal og Chelsea. Okay, jeg bider mig lige i armen. Jamen, hvis det... Nu skal de trash game ind over, Benjamin. Peter Cech, men altså han... Han skulle da ikke været i MLS. Har han? Nå. Sideshow bar. Ashley Cole. Det er fuldstændig korrekt. Ashley Cole. Det var prøver, lige på et hængende hår, det der. Jeg prøver at få dig til at sige David Luiz til sidst, og det har bare været sådan... Praktikant, ja, Jørgen. Øj, hvornår får du den? Jeg har den jo siden første. Ja. Det... Nå, nemt. Ja, det er godt med dig. Nå, Rasmus, under kontroversielle omstændigheder... Jeg synes til gengæld, det er meget kontroversielt, at du lyder skuffet over, at jeg vinder. Altså, den må vi lige tage derude. Du starter i hvert fald perfekt. Meld ind i kommentarfeltet. Igen, som altid. Jeg bliver træt af at skulle have sådan en forsvarsinstans hver gang, men meld nu ind. Vi kommer ikke til at ændre den her quiz, medmindre at I siger noget derude. Sig fra over for det her. Vi modtager også gerne mails på info@spileksperten.com. Gør som Jens-Jørgen Brink ifølge Ove Christensen og sagde, du har også skrevet ondsindet læserbrev. Skriv et ondsindet læserbrev til Hans. Hvis det, var ikke så uretfærdigt der, så du kommer ikke til at høre noget. Måske, hvad hedder han, Jakob Lillelund, bare være med dig. Havde den været omvendt, hvis det var, du havde fået quiz af? Nej, det er svært skrevet. Det er svært skrevet mellem de to. Det er svært skrevet mellem de to. Og altså, jeg har dem jo samtidig. Ja, ja. Når quizverden selv siger, den her er måske lidt latterlig. Ja, så ved jeg vil godt se det, hvis jeg stod med det. Jeg har jo i Tillemann samtidig med, at jeg har Ashley Cole. Nå, fra Rasmus ligger bedst ud her. Ja, det var rigtig flot, det der. Fra Rasmus ligger bedst ud i quizzen, så skal vi se, hvem der ender med at ligge bedst ud i det, som skal blive det interne vedmål. Det er tid til sidste runde spilforslag. Det kræver, at man... lukker øjnene og trækker tarotkort. Og Rasmus, vi starter hjemme med dig. Hvor spillede Ashley Cole i MLS? Det kan jeg faktisk ikke huske. Jeg kan bare huske, han var der. En af New Yorkerne. Nu fik jeg aldrig sagt det omkring, fordi men Ashley Cole er jo også Chelsea. Chelsea er også Frank Lampard. Frank Lampard lavede i den sæson, der hedder 9-10, 22 mål og 18 oplæg. For en central midt. Prøv lige at overveje det. 40 målinvolveringer. Det er helt vildt. Han var god til at sparke strafspark. Det var han altså. Ja. Og det var trods alt, det var ikke engang halvdelen. Det var sindssygt. 18 oplæg, 22. Han er også mest scorende midtbanespiller i Premier League. Ja. Det bliver nok heller ikke overgået lige forløbig. Det var LA Galaxy, der spillede han 89 kampe. Ja. Rasmus, sidste sæt spilforslag. Vi skal til La Liga. Det er på søndag kl. 21, at Villarreal tager imod Atletico Madrid.
Du har Villarreal på 0 Asian Handicap til 2,06 hos Smart, som bet spilbar ned til 1,85. Ja, og det er jo med det til fare, at de begge to har en Copa del Rey-kamp i aften. Man kan sige, at det er mod to lette modstandere. Simeone har været ude og udtale, at han kommer ikke til at slække på noget, fordi han skal være helt 100 på at gå videre i Copa del Rey, og det kan jo hænge sammen med, at det nok er deres eneste chance for en titel den her sæson. Men der er jo så det, at de har det lidt svært for tiden, Atletico Madrid på trupwise. Den kan vi tage lige om lidt, fordi vi tager Villarreal først, som jo er ramt lidt af, ikke Copa del Rey, af Africa Cup of Nations, hvor de har tre starter og en reserve med, men de får til gengæld Anjaut Danjuma og Paco Alcacer tilbage, som bør kunne erstatte Dia oppe foran, og Chukwueze rimelig tæt på 1-1, mens kaptajn Mario Gaspar godt kunne overtage for bumpen ud på bakken Aurier, som er også til Africa Cup of Nations, så de bør være dækket rimelig godt ind. Atletico Madrid er uden Luis Suarez, José Jiménez, som begge to er i karantæne efter deres femte karantænegivende gule kort i seneste kamp. Derudover så var de jo også uden coronaramte Koke, Hedeta, Joao Felix, Griezmann, som alle sammen så sent som i går stadig sad i isolation hjemme i deres stuer, fordi de havde symptomer. Og det er yderst tvivlsomt, hvorvidt de når at være klar her igen. Derudover Savic og Marcus Llorente skadet, træner for sig selv lige nu. Jeg ved ikke, om de når at blive klar. Det kan sagtens være. Men i den seneste kamp med Atletico Madrid spiller, stiller de altså med 7 ud af mulige 12 indskifter på bænken. Nu får de smidt 2 karantæner oveni, hvis der skulle komme nogle skader mod, hvad hedder de, Rayo Majadahonda eller sådan noget i aften. Majadahonda. Ja. Så ser det altså efterhånden meget, meget tyndt ud for det her Atletico Madrid-hold, som i forvejen er inde i en rigtig, rigtig svær periode, hvor de har tabt 5 ud af de seneste 10 kampe. Der har været svære kampe, men vi tæller altså også nederlag til Granada og Mallorca på hjemmebane. Så det er ikke det Atletico Madrid-hold, vi kender. Jeg tror, vi har haft det oppe før i Spillexporten, at det er langt fra det Simeone-mandskab, vi kender med en benhård defensiv. Og så er det jo Villarreal, som nærmest spiller som La Ligas bedste hold lige nu. 6 sejre i rap. Jeg ved godt, der er et Copa del Rey-sejr på 7-1 på udebane over et eller andet ukendt spansk hold. Men udover det, så kører de altså en målscore på 23-6 i de her 6 kampe, de har spillet på det seneste. Og de sjasker bare målene ind. Altså, de spiller så flydende offensivt. Og man må sige, at Gubidibining har virkelig fået styr på den gule ubåde dernede, hvor de altså også har slået hold som Real Sociedad og spillet lige op med Sevilla og så videre. Så det ser rigtig, rigtig fornuftigt ud. Og med den mængde fravær, som Atletico Madrid kan risikere at komme med til den her kamp, så ser jeg ikke nogen grund for, at Villarreal ikke skulle kunne være favoritter på hjemmebane. Synes du, at du er god ved dem, når du ser, de begge to har nem modstand i aften i Copaen? Villarreal åbner jo til 2,20 ude mod udmærket Sporting Gijón fra den næstbedste række, hvor Atletico giver 1,25 mod Majadahonda på udebane. Og skal man sådan lidt være djævelens advokat, så har de jo sådan, ja, de har vundet Sociedad, der står det 1-1, indtil de får rødt kort mod dem. Så har de slået Alaves 5-2, hvor det står 2-2 ind til minut 75. Og så, den er jeg glæder mig til at sige den her, senest vinder man jo 5-0 over elendige Levante, som Morten Brun yndede at kalde dem for 8 år siden. Så en 4-1 sejr over Atalanta på udebane, ikke? Altså, den skal man også lige have med, at der spiller de også rimelig godt. Corona udsat og sådan noget. Jeg siger også bare, altså det er stærkt, men jeg synes alligevel, sådan, skal de være bedre hold end Atletico? Ja, lige nu. Ja. Med de fravær, de har Atletico Madrid. Brave. Ja, altså, og apropos Luis Suarez, så jeg fuldstændig legendarisk klip på Twitter i går, hvor han prøver at runde en målmand inde i feltet, sparker på kasse, og målmanden tager dem med hånden, og han appellerer for hands. Det var fuldstændig eminent. Han bød ham vel bagefter. Men er det... det gjorde han kun i Liverpool. Er det her ikke... Nej, også i Grøningen, der tog han også lige et stykke af en hollander. Så han har været i gang med det? Ja, han har været kannibal længe. Ja, det har han. Det må han have været. Nå, Villarreal mod Atletico Madrid i La Liga. Det er på søndag kl. 21. Villarreal 0 Asian Handicap til 2,06 Smart & Bet spilbar ned til 1,85. Benjamin, vi skal have os i mål. Liverpool mod... Rasmus, kan jeg få at udtale service her? Shrewsbury. Tak skal du have. Og det er på søndag kl. 15. Du er gået med... Du havde oprindeligt et andet spil, men du er gået med under 3,5 mål til 1,81 hos Smart & Bet spilbar ned til 1,72.
det du prøver at sige, Hans, det er, at jeg havde så godt et spil, at det simpelthen er faldet så ufattelig meget, at jeg er nødt til at tage noget andet. Men jo, det er rigtigt. Liverpool mod Shrewsbury i FA-koppen. Det var jo lidt præmissen for spillet, at Liverpool skulle have en Ligacup semifinalkamp mod Arsenal, men fordi der simpelthen blev grædt så ufattelig meget i omkring Anfield, så har man jo selvfølgelig som altid fået en hjælpende hånd og fået kampen udsat. Coronasmitte, skader, Africa Cup of Nations. Andre har også spillere til Africa Cup of Nations. Og ja, jeg ved godt, at nogen fra akademiet træner på, hvad nu end jeg, hvad hedder det, ikke Carrington, men træningsanlægget. Det ved jeg ikke, jeg lige fået nyt. Jeg ved faktisk ikke, hvad det hedder. Liverpools nye træningsanlæg, hvad det nu end hedder. jeg synes jo stadigvæk bare, at man skulle sige, jamen så må I stille, altså I har kontraktspillere. Stil med jeres kontraktspillere. Hvorom alting er, at den er blevet udsat, fred være med det. Men stadigvæk, Liverpool kommer jo til, kampen er jo stadigvæk i fare for ikke at blive spillet, skal det lige siges. Vi står her torsdag kl. 10.20, og kampen er ikke blevet udsat endnu. Men vi må antage, at det er et voldsomt decimeret Liverpool-hold, der kommer på. Jeg vil næsten godt udlodde en flot hat af frugt til den, der kan forudse Liverpools holdopstilling, selvfølgelig inden den kommer på selve dagen. For det er godt nok svært at se, hvad de skal komme med. Og i forvejen har det jo ikke været sådan sindssygt imponerende under Jürgen Klopp, når det kommer til hjemmepokalkampe på Anfield mod de her FA Cup-mandskaber. 3-0 mod Exeter i 2016-17, tror jeg, det har været. Eller Klopps debutsæson 15-16. Den største sejr indtil videre, så altså under 3-0 hele vejen igennem. Der har været kampe mod Plymouth og andre voldsomt undervældende hold, der heller ikke har fået en øre tæve. Det blev 0-0 og 0-1 mod Plymouth. Ja, Plymouth, ja, det var 0-0 hjemme, og så vandt man udkampen 1-0 knepen, så det har altså ikke været, også fordi han jo har roteret enormt meget. Vi husker altså den her Mickey Mouse Cup nederlag mod Aston Villa, hvor man tager over det 0-5, hvor man stiller man nærmest ikke en kendt på holdet. Ja. Så uanset hvem der kommer til at stå i spidsen, fordi jeg tænker, at Klopp ud med corona stadigvæk, Pep Blinders er sidste mand, så hvilken træner det nu bliver, kommer til at sætte et voldsomt urelationelt hold på banen. Og det oprindelige spil var Shrewsbury plus 3 europæisk handicap, som så har været plus 2,5 Asian, så til max at tage med 2 mål. Nu bliver det under 3,5 i stedet. Så har vi også den lille godbyde, der hedder, hvis Liverpool måtte driste sig og være så fræk at vende 3-0, så er vi også stadigvæk, fordi Shrewsbury er ikke noget Manchester City rent offensivt. De er heller ikke Bournemouth, og de er faktisk heller ikke Huddersfield. Så skal vi ikke bare tage en 1-1'er for Liverpool i omkamp og bruge nogle skønne kræfter på det? Fremragende. Og et vundet vedemål her i Spillexperten. Meget gerne. Liverpool, Shrewsbury, søndag kl. 15, under 3,5 mål til 1,81 hos MarathonBet. Spil bare ned til 1,72. Jeg tror ikke, du fik nævnt det, men de møder jo også Shrewsbury sidste år, hvor den bliver 1-1, tror jeg, i EFL eller FA-koppen. Så de har næsten lige mødt hinanden. Jeg har selv anbefalet spillet på Spillexperten. Jeg var lidt hurtigere ud, for jeg vidste, den ville falde, før vi havde Spillexperten. Men nu kan man så ikke bruge det til en skid. Men man kan kigge, om den skulle stige igen. Vi tager 1-1 mellem Liverpool og Shrewsbury, hvor Liverpool stiller med alle deres bedste spillere og skal spille hårde 90 minutter på en dårlig bane. Det var også 0-2 til Southampton, skal det lige sige. Så Southampton holdt jo i det stærkeste opstilling Shrewsbury sidste sæson, altså for et år siden, og nærmest samme dato, tager man 0-2 til Southampton i FA-koppen. Så et hold, der godt ved, hvordan man skal stille sig lavt og holde kampen til få mod et PL-hold. Så kom vi i mål. Nogle gode spilforslag. Det der vedemål der, har I nogen bud på, hvad det skal være, eller skal vi finde på det på Twitter, eller? Ja, jamen jeg er sådan lidt tom for idéer, må jeg indrømme. Det er jo svært at gå ned og bakke fra en chili, som gør, man er syg en uge bagefter, og så surstrømmen, der gør, man lugter af at røde en fisk ud af kæften i et år. Jeg kan stadig lugte det herovre. Så det er svært at finde noget, hvor man ikke skal sætte liv og lemmer på. Vi er begge to relativt fornuftig fysisk form. Jeg tænker, at vi skal ud og straffes på en eller anden måde. Jamen, jeg overvejer godt sådan Stiminoen 2.0, Leanderminoen eller Grafminoen, hvor man simpelthen skal gå, hvad var det, han gik, sådan noget 100 km? Eller det er lige lovligt langt. Ja, det er for langt. Man kan eventuelt tage spillekspil på den i ørerne hele vejen, og så går det jo chill. Men ja, det kunne godt være noget af den stil, at gå fra herfra til Nordsjælland eller et eller andet røvhamrende sygt. Herfra til Helsingør, der er 40 km. Det er vildt lidt sådan noget, mit liv er for kort til, at jeg nogensinde gad. Herfra til Helsingør? Så kan man tage toget hjem. Ja. Ja.
Jeg finder et hotel. Helsingør Spa Hotel. Ja, der skal jeg op i morgen. Der skal jeg op i morgen. Så jeg kan sagtens sende en anmeldelse. Det er noget. Den synes jeg er fed. Gå herfra til Helsingør Spa Hotel, og så hvis jeg taber, så kommer jeg personligt til at booke mig ind. Det må man ikke. Vinderen kan gå med, og så kan han få overnatningen af taberen. Vi er op til podcasten undervejs, mens vi andre kører i en golfbil. Ja, der skal være nogle stops, hvor man lige får lidt forplejelse. Ja. Jeg kan godt lide det der med at optage den undervejs. Hvor man står to her i et lun studie, og så stiller op til bare sådan en tsunami omkring Humlebæk. Hvor lang tid tager det at gå 40 km? Det tager 8 timer. Lang tid. Høj kæft. En dag. Ja, 7,5, hvis du er ikke. Jeg kan godt love dig for, at det bliver en arbejdsdag, der går på det. Det kan du snakke med. Er det ikke her med skrevet under med den der liggende sprittus? Jo, herfra til Helsingør. Hvornår skal vedmålet løbe? Fordi der er altid meget diskussion om, hvornår det er til og fra. Januar måneds podcast. Kun januar? Ja. Så alle podcasts, der optages i januar måned? I januar måned, godt. Ja, det er præcis. Den skal vi lige have. Det er så i dag, 13. 20. 27. Også selvom vedmålene går til den første. Det gør de aldrig, for det om tirsdagen. Nej, men hvis de skulle gøre det. Ja. Og gåturen skal afvikles i februar. Ja. Ja. Fordi der er det stadigvæk dejligt koldt. Præcis. Og januar er sådan, i mit regnskab, det er min favoritmåned, så den er, jeg vil jo gerne have, at man sådan skulle gå på glødende kul, eller have lavet en pandetatovering, eller sådan noget, fra en Glorious Bastards, men ja, vi kan godt tage en god tur til Helsingør. Vi tager en god tur til Helsingør, til taberen. Hvis du vil have flere spilforslag, eller lige gennemgange denne weekend, så er det på spileksperten.com, at du finder det. Der kan du blandt andet høre fra, eller skrive, læse fra, selvfølgelig, Nikolaj Lisberg og Michael Rundager. Og Benjamin, du er på banen med nogle luringer til os. FA Cup luringer. FA Cup luringer. Der er flere fiduser fra den her hæderkronede herlige turnering, hvor der altid er masser af værdi. Ja, det lyder skønt. Og Claus Elming er som sædvanligt klar på Spileksperten, også med et fuldt fokus på NFL, som nu træder ind i sidste runde af grundspillet. 45 km, endnu bedre. Det er rigtigt, ja. Jeg starter selvfølgelig i Hellerup, så jeg har lige 5 km. Nej. Du starter her. Det er fra headquarters. Ja, okay. Og der siger Google Maps, altså det er 9,5 time, og du skal bare lige ud hele vejen. Det er dejligt nemt, så. Hvor skal jeg ikke bede om det her? Ja, det er jo min træningstur på cykel, og den er faktisk meget pæn, vil jeg sige, op til Helsingør. Ja, det er rigtig flot. Ja, super hele vejen. Ja. Jeg kan også kigge, som om god boliginspiration, når man sådan kommer op til Michael Laudrups gamle villa. Og sådan ja. Kan man gå 9,5 time bare i streg? Nej, du skal til pause, eller så dør du. Falder det vil jeg gerne udfordre. Og hvis du gør, så er jeg sikker, at vi kan finde stand-in. Kan man virkelig bare gå 9,5 time? Altså, jeg er jo træt i benene. Lige så snart vi er færdige med at optage her normalt, så flyder jeg over den der sofa. Altså, hvis du går ind på en tank undervejs, kan du sagtens lige sådan, så får du lige, og så står du. Men det er ikke noget, du skal sidde og restituere og have en, og det kommer og masserer dig, som var du i Las Vegas. Jeg tror, jeg skal have sådan en hat med de der kander ude i siden. Der skal bare blive to booster, og så suge hele vejen. Boosterhatten. Det kan være, at vi lige skal have, hvis der er nogen, der stadigvæk er med derude, forhåbentlig. Vi kan jo gå forbi Humlebæk. Der tror jeg, Toge er op og. Ja. Det kunne være hyggeligt. Ellers så skal vi lige bede om, at der er en læge, der går med til Rasmus. Ja, det er Benjamin, der taber. Så det er selvfølgelig. Det er det her med vedmålet. Vi er tilbage igen næste torsdag. Subscribe, like, del, hvad du kan, for at vi kommer længere ud, og for at du er med næste gang, vi udkommer. Tak fordi du lyttede med, og på genhør. Det er ikke måske, det er definitivt Team United. Det er i hvert fald ikke Team United. Det er jo sådan, at man kører 1, 2, 3. Så må man da ikke fandt sig over hos hende.